Nej. Nej. Ja. Jo. Nej. Jo. Ja. Nej. Nej. Vi skal gøre for nej. Oh. Ja. Så. Det var da ikke så slemt, var det? Må jeg se dig? Og I er så fint. Må du tage hænderne? Nej. Jeg gider ikke have det. Ja, nu spærer du op i hovedet igen. Du lige tage den her. Ja, men altså, det er det bare så slemt. Lad os se. Dut! Så ser jeg lagt. Nej. I den der næse til dem. Så. Det er færdigt nu. I er slut. Så peger du på. Sådan. Fin ren. Igen. Det er kamera. Det er bare sjovt. Du slår for den.